YouTube. Det er mig alene i dag. Dagen han skulle hjem med en uge i dag. Så jeg har fået en anden med på kameraet. Sige pænt goddag til Orle. Hej YouTube. Nej, Karl, vi er bedste venner. Silas, Miki. Gider jeg ikke. Jo, hun kan godt sige Miki. Miki. Yeah! Yeah! Og her Silas, han gemmer sig lidt. Inde i Mikis hoved. Han er lidt pervers, ham der. Han ligner en mongol. Han er mongol. Det ligner et basmetal. Han er en lille fed, flad Hold nu kæft. Hold nu kæft, YouTube. Vi skal lige vide det her. Altså, en gang gjorde jeg noget ved mig, så derfor. Men her, mig og Miki og Silas og Karl, vi er alle fire nogle løbehjulsdrenge. Så måske ikke sådan. Så det kan finde Daniel. Og der er Daniel, han er cyklet hjem fra skole. Jeg ved ikke, om I kan se. Med United-tasken. Ja, men det kan godt være, at vi laver nogle videoer med... Jeg laver nogle videoer. Karl laver nogle videoer med løbehjul. Ja, jo, også os. Ja, og os, og så YouTube, skal vi vise Tarim, mig og Miki, vi kan. Og Wendy og alle mulige andre. YouTube, se lige, hvordan ham der drengen går derhen. Ja, og Hvordan? Det kan man kan lave til. Men ikke mere herfra. Ses YouTube. Hej.